er simpelthen kystruten. Det er en hybrid, kan jeg se, og den er økologisk. Den laver strøm med diesel. Det er jo simpelthen vejen frem. Ja. Den er jo 10 km til den russiske grænse. Der er lige nogen, der holder der. Der er de, der holder lige så fint natten over en Schweizer. Ja, den er ikke ret gammel, den tunnel. Nej. Der er den gamle år. Den gamle år. Nej, det er den gamle år, er det ikke? Jo. Nej, det er det ikke. Det vil sige, at grænsen er lige der. Ja. Nu vil vi hellere lige tage en venner her, må vi ikke? Hva? Ja. Her fra grænsen er der 45 kilometer ud til Ishavet ved Jakobselv. Af de mest fantastiske ujævne asfaltveje og grusveje hele vejen. Jeg vil nok sige, at jeg synes, at det er spil med skilte om hastighedsbegrænsning. Og der er ingen, der kører over 30 her. Det er bedre, hvis det havde været en grusvej, de kunne jævne i stedet for det her. Der har vi jo lagt af frost. I find it easy to talk to strangers, hard to talk to the people I love. They call me the rearranger, 'cause I can shift the blame onto anyone. And I change with the seasons, just like all things do. It never seems to change the way that I feel about you. Give me a minute before you go away. I've been waiting on you. I put up a wall and I pushed you away, but I need you to listen to all of these things that I just couldn't say. I want you to stay, baby, don't go away. My fence is there, yeah. Fences have gates. I've been so out. Man må ikke have kontakt overgang. Man må heller ikke fornærme det. Man må heller ikke fotografere russere. Det er nok ikke særlig klogt at flyve dronen over grænsen. Focus. I don't know how I got like this. When I start feeling low, I know I just crawl down into my chrysalis. There's a distance between myself and everything that I hear and see.
gonna take me a couple years to process what you just said to me. Give me a minute before you go away. I've been way down in it. I put up a wall and I pushed you away, but I need you to listen to all of these things that I just couldn't say. I want you to stay, baby, don't go away. My fence is half gate. My fence is half gate. That it's all my fault. I try to act tough, but I'm not. Oh, I know that it's all my fault. I try. Give me a minute before you go away. I've been way down in it. I put up a wall and I pushed you away, but I need you to listen to all of these things that I just couldn't say. I want you to stay, baby, don't go away. My fence is half the gates. I want you to stay, baby, don't go away. My fence is half gate. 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 mig, der ligger en ledning her i jorden.
Dette kors blev båret til grænse Jakobsveld til fods fra Hammersvest. Og det lige godt lidt af en god tur. Fyrtårn. Ja. Det er jo sådan set helt klart køretøj. Det var det der. Jeg tænker jo lige på, der er noget, der er gået helt galt, siden man har en motorcykel. Og så er enten med sådan en skrummel. Ja, jeg har jo godt nok været i nogle år hotel i gang. Og egentlig så har jeg altid ønsket mig at komme ud og se kirken i grænsen i Jakobsveld. Det nåede jeg da så også, inden jeg faldt død om. Men desværre, så vælter togen ind over her til morgen. Der er langt over 20 grader i dag. Ja. Måske et fyrtårn. Det ligner et fyrtårn deroppe. Og herovre. Korset. Korset mod Rusland. Ligesom kirken. Som tegn på her i Norge. Fordi det var vel i tsartiden, man ikke måtte have kirker derovre. Så vidt jeg lige husker. Så det var symbolet. Ja, det er jo lidt ærgerligt, at disen slår sådan en over her til morgen. Det kan vi jo ikke ændre på, men det er jo også blevet meget varmt i dag. Den er jo over 20 grader i dag. Og ja, jeg havde måske egentlig regnet med, at jeg skulle ud, og jeg plejer jo at gå ud i vandet, så når vi kommer til et yderpunkt. Sidste gang tror jeg måske egentlig, at det var i Tarifa, jeg gik i vandet. Jeg er jo ikke sådan en, der bader, vel? Jo. Jeg ved ikke, om det er helt lovligt at filme ind over Rusland. Sæt, der står en russer og vinker til mig. Nej vel?
står man jo her. Med Rusland i baggrunden ved elven her. Og tænker på hvorfor. Hvad laver den grænse? Hvem har fundet på den grænse? Det er jo fuldstændig det samme på den anden side. Jeg forstår det ikke. Det gør jeg ikke. Ja, der holder vi jo. Med snuden mod Jakobselv grænse. Vi kommer lige ude fra kirken. Kirken, som jeg jo altid har ønsket mig at se, sådan set bare aldrig kørt ud til af en eller anden grund. Nu har jeg været der. Hvad? Der kommer jo lige lidt vand forbi en gang imellem. Det er der altså. Lige er vand. Man må ikke fiske. Men de må jo være på vej op ad strømmen, regner jeg med. Siden man ikke må fiske. Det er lige til det ryger. Sikker på, at den lige skyder som en delfin. Den elsker bare at løbe foran nu. Hvad vil du? Hvor den så inden kommer fra, så ligger den jo her. Hvem der så inden har smidt den?
Så, hvad bliver klokken? 8:30. Og det er fantastisk vejr. Der har vel nærmest været noget, der ligner 25 grader oppe. Findes jeg, hvad her det heroppe ved Kirkenes. Der er vi i billedet af kirken vi er ude ved. Jo, Kong Oscars Grænsekirke. Den ældste fjeld. Og sådan lidt skønt heroppe. Ingen fejl på det. Nu må vi se, hvad vi finder på i morgen. Det er jo stille og roligt. Man kan jo ikke ligefrem sige, at der er vild gang i byen. Og sågar en Tesla-ladestation. Jeg har da simpelthen også set en enkelt Tesla. Og han har så ikke mindre end 3 lader. Så må han da gå for strøm på den Tesla. Museet har åbent til 16:30. Det er jo så lidt længe siden den er lukket. Og der er en kaffekop hernede og vafler. Og hun er gået med hunden. Mit lille My. Spørgsmålet er jo så, om hun sidder og går for vafler. En dejlig sådan stille aften i solskin. Her Varanger fælles specialister. Okay. Ha! Der kommer den lille. Hej. Hvad så, lille My? Er du lånt fra din mor? Er du? Nå, hvor er din mor? Hvor er din mor hen? Hvad? Kan du vise mig, hvor din mor er? Hvor er mor hen? Kom hun der? Øj. Og her er jo... Der kan man stege en hel gris. Har hun fanget en mus? Var hun ved at fange en mus? Hun fangede den, og den døde af det. Har hun dræbet en mus? Ja. Hvad gjorde hun så ved en, den lille bølle? Jamen, jeg Hun slugte den ikke ligesom lille bjørn? Nå. Hvordan man skal udtale det der med at kunne gumpe det, eller hvad der står. Og, jeg ved ikke, hvad de gemmer derinde måske. Tørre fisk måske. I dag er det i hvert fald sådan nogle fisk på. Er en gammel slags, tror du ikke? Ligesom din ven er han heroppe på Lofoten. Brødrene Arnsen. Det er jo et hundehus. Med tør på taget. Det er jo Sammelmuseet. Det er Stabur. Det er jo derinde, de har gemt maden. Og det er lavet lidt for at kunne flyttes. Og så er deres robåde der. Det er nogle gode lille der i det her. Samlet med. Det er spærren. Og så kan man gå herud. Ja, og se der. Store. Men der er jo horn nok for de her. Har hun ikke spist dem også? Nej. Alle de der opsatser for rensedyrene. Rensedyr. Ja, så kan man gå derud til nogle hus. På de der brædder der. Ja. Det er en vigtig arktisk stranding. Dyre plantearter. Der er for eksempel den der fjerdeplyt der. En fjerdeplyt. Kom så her. Mhm. Det er jo sådan set ret fint, må man sige. Hej lille My, siger du velkommen? Hej lille My.
Er det så fordi, man skal sidde her og lure på fugle? Hvad? En havørn sågar? Ja, det er kun den, vi vil se. Hvad? Det er kun den vej, jeg prøver at se. Har du set en havørn? Nej, vi har ret. Vil du ikke se en havørn? Er det derovre også, Sonny? Vi kører op i højde her. Det er jo næsten ligesom en sumpe eng derhjemme ved fjorden. Heroppe i ishavet. Hvad finder hun nu? Det er en lille jagtbjørn der. Hun er fuld af gode idéer. Der er lidt reservebrædder der, hvis det skulle gå galt. Og de vil lave noget der.